Hej med jer. Jeg hedder Henriette Dybkjær, og jeg kommer fra Marlok og er dagens vært i Marlok Tidbits. Vi kører en spicy version af Tidbits med den nyeste og hotteste viden fra vores videnspartnere. Og i dag har vi Aarhus Universitet inden som vores videnspartner. Men kender I konceptet? Marlok Tidbits, det er simpelthen en 15 minutters vidensbid, en rigtig koncentreret lille magiterning, som I kan fortære samtidig med, at I sidder og, sørger for, at I får jeres frokost. Jeg synes i hvert fald, jeg kender det der med, at man får, når så nærmest ikke at få spist frokost imellem alle de møder. Så det her med at lytte med på Tidbits et kvarter et par gange om ugen, det kan måske være jeres gode undskyldning for, at det er frokostpausen. Og så ved I, at derude der sidder der nogle af de andre maritime og logistikkollegaer i samme situation som jer, sidder og guffer en lille lækker mad, mens man samtidig får noget brain food. Det var egentlig formålet med det, da vi startede de her tidbits op i, under lockdown i den første corona-periode. Og nu synes vi, at vi har fået en ny lille læring, som vi gerne vil give videre til, eller en ny lille opfordring, vi gerne vil give videre til jer. Og det er simpelthen, at ligesom Peter, som vi har her, så sidder han på sin skrivebordstol foran sit skrivebord og sin skærm. Men sæt jer for pokker et andet sted nu. Tænk lige, hvor er den bedste lænestol i jeres hjem eller jeres kontor. Smut lige derover eller læg jer i en yogastilling nede på gulvet, eller whatever. Bare make yourself comfortable og gør jer klar til, at vi nu skal kaste os ind i den grønne omstilling. Selv har jeg sat mig her i mit køkken i dag. Jeg sidder her ved køkkenbordet, så det er ikke skrivebordet. Jeg sidder på en høj stol, så for lige at få lidt variation i det. Jeg vil gerne lave en lille revolution med alle sammen, så gør det. Og bagefter, så kan vi lige tage 10 armbøjninger. Ikke Peter? Det gør vi. Jeg har prøvet at få Peter med til det, men jeg sagde, skal vi ikke lige tage 10 armbøjninger, inden vi går i gang? Men Peter, han sagde, at så kom han altså til at puste alt for meget, og han havde været i fitnesscenter her til morgen. Så vi tager den bagefter. Er det en aftale, Peter? Det er en aftale. Inden at vi går videre til næste videomøde. Godt. Lad os gå i gang med de her spicy tidbits. Som sagt er det Peter Enevoldsen, som er direktør for Center for Energiteknologier på Aarhus Universitet. Han er simpelthen en super ekspert i alt inden for vindmøller, og nu er de begyndt at bevæge sig ind for havne. Og jeg har jo et havne, eller noget, der hedder Port Forum, som er en styregruppe i vores Marlok-regi. Og der må jeg sige, at grøn omstilling og digitalisering for havne har i mange år været et varmt emne. Så Peter, jeg glæder mig rigtig meget til at høre, hvordan vi with an apple a day, men måske et lille quick fix, kan få gjort havnene mere omstillingsparate. Så jeg har selvfølgelig taget mit æble med. Jeg kunne sgu ikke finde et grønt æble, så jeg håber, det er okay, det er rødt og gult. Og så måske kan du få gjort det grønt her, inden at, jeg er færdig med det i løbet af denne her session. Jeg giver i hvert fald ordet videre til dig, Peter. Velkommen til. Mange tak skal du have. Lad os lige starte med at dele min skærm her. Og det er jo helt korrekt. Vi skal snakke om grønne havne. Og vi skal snakke lidt om den problematik, som ligger i, at vi er rigtig mange, der gerne vil være grønne. Vi er rigtig mange, der mener, vi er grønne. Det helt store spørgsmål er vi nu det? Og hvad skal der egentlig til for, at vi bliver grønne? Og det, vi skal kigge på i dag, det er, at vi skal prøve at definere, eller vi prøver at kigge på, hvordan vi har defineret en grøn havn. Vi prøver at kigge på nogle af de udfordringer, vi har. Der er jo også forskellighed mellem havne. Det vil sige, at der vil være forskellige indsatsområder. Og derfor skal vi prøve at kigge på, hvilke strategier er egentlig mulige. Hvor svært er de at gennemføre? Hvad er effekten egentlig af de her strategier? Og hvad kan vi gøre herefter? Og det, den tilgang, vi vil have til det, det er, at vi prøver at kigge lidt på, at en ting er, at man som havn er omstillingsparat og ønsker at blive grøn. Men der er også nogle andre aktører, som vi er meget afhængige af. Der er politiske aktører, der er brugere af havnen, men især de politiske aktører, som I nok ved, har rigtig meget at sige i forhold til det, den grønne omstilling generelt. Så det vil vi prøve at være lidt kritiske omkring. Lynhurtigt, Center for Energiteknologier, vi ligger i Herning. Vi kan ikke komme længere væk fra havet i Danmark. Den her præsentation i dag, den hænger sammen med et indsatsområde for os, som er stigende, hvor vi begynder at kigge mere og mere på den maritime sektor. Vi er med i SETS 2-projektet sammen med flere danske havne i Nordjylland, også nordiske partnere. Jeg har lige sat nogle links her, jeg tror, vi kan få det delt bagefter. Men det, jeg vil sige, det er,
at nu har jeg fået 15 minutter, og det er altid farligt kun at give en forsker 15 minutter. Det forskning, vi laver, det er anvendt forskning. Og det kommer jeg også til at se her. Jeg gider ikke lave forskning, som I ikke kan gå ud og bruge. Så forhåbentlig, så vi sidder tilbage herefter med nogle tanker og sige, det er det her, vi skal. Og det helt store problem, det er jo den her, an apple a day keeps the doctor away. Når jeg har snakket med havne, når jeg har snakket med virksomheder generelt omkring grøn omstilling, når jeg har snakket med kommuner omkring grøn omstilling, så hører jeg tit den her, jamen, vi har faktisk lige investeret i solpaneler på vores kontorbygning. Og Jens herovre, han kører jo forresten, når han kører rundt i området omkring kontoret, så kører han jo på vores elbil eller elcykel. Og det er jo fuldstændig håbløst. Så er der andre, der har gået all in og sagt, nu kører vi i det her spor, og vi kører videre. Ja, men der skal vi altså lige huske, at der er nogle økonomiske interesser her også. Og lige så snart en eventuel støtte fjernes, så er det ikke sikkert, at det giver mening længere. Vi har en fælles udfordring omkring det her. Som I måske ved, så et cirketal på den maritime sektor er, at den i dag er ansvarlig for cirka 3% af verdens CO2-udledning. Og hvis vi skal nå i mål i 2050 på global plan, jamen så skal vi selvfølgelig installere en masse vedvarende energiteknologi. Det ved vi alle sammen. Det kan I se på den figur her. Der skal en masse vind og sol til. Men det, der også er ret spændende, det er, at vi skal faktisk næsten halvere vores energiforbrug i forhold til år 2015. Og det er en kæmpe udfordring for os, fordi vi udvikler, vi vækster, kommer nye teknologier, der er flere og flere ting, der bliver digitale, det kræver energi. Men vi må også bare sige, at der ligger nogle muligheder, især i Danmark. Vi har altså mulighed for at være foregangsland, når det kommer til det her, og havnene har også. Jeg elsker den her graf, fordi den her graf, den viser, det er den helt store mulighed og den helt store problematik i det danske energisystem, PT. Det, I kan se her med de orange-røde farver, det er vores elforbrug i DK1. Og det er her, hvor jeg sidder i Jylland blandt andet. Og det, I så kan se med den blå graf, det er så prisen for det her el. Og den lysegrå, brune graf, det er så, hvor meget vind, der bliver produceret. Og der er et helt klart forhold mellem elpriser og så vores vindmøller. Det helt store problem, det er jo, at vi ikke bruger nok strøm, når vindmøllerne de står og blæser. Så hvis vi kan blive lidt klogere, så kan vi få billigere strøm, og vi kan samtidig supportere den her udvikling, som vi alle sammen ønsker frem mod 2050. Når man snakker omkring grøn transition af en havn, så kan det godt gennemføres, men for at vurdere, om det kan gennemføres, så skal der opnås accept på forskellige niveauer. Her så bliver det lidt akademisk, men jeg skal prøve at gøre det så anvendeligt som muligt. Og den måde, man ligesom siger, det er, at der skal først og fremmest hvad er et politisk accept? Altså er der politisk velvilje til at gennemføre sådan en omstilling her? Har vi supportmekanismer i? Det kan være støttemidler. Det kan være, at der lige kommer en lov eller et lovhjemmel omkring, at nu må vi ikke bruge den her type brændsel og så videre. Det kan være, at der er en bonus ved at bruge grønne teknologier. Det er en ting, der er meget vigtigt. Så er der hele markedsaspektet i det. Hvad koster sådan en omlægning her egentlig? Giver den overskud? Og til hvem? Hvis en havn skal være grøn, så en havn er også en virksomhed i den forstand, at det skal give mening økonomisk. Og når vi snakker om bæredygtighed, så kan det altså måles på de her parametre. Det er altså ikke kun, om vi gavner miljøet og os mennesker. Bæredygtighed kan kun anvendes, hvis det samtidig er en økonomisk interesse i det. Det er så simpelt. Og det kan selvfølgelig være langtid eller kortsigtet. Og så er der noget omkring de lokale, fordi der er jo ingen, der har lyst til, for at være helt ærlig, at være byens røvhuller, heller ikke, hvis man er en havn. Måske især ikke. Så hvad siger brugerne? Hvad siger folk, der bor til? Hvad er konsekvenserne af sådan en omlægning her? Det er nogle af de spørgsmål, vi ligesom skal prøve at kigge lidt på. Og når vi har kigget på, hvad er en grøn havn, så har vi haft en 7-8 nordiske havne, som vi ligesom har taget udgangspunkt i, for ligesom at definere, jamen, hvad er indsatsområderne. Vi har især kigget på grøn landstrøm, og det er jo igen i forhold til den graf, jeg viste lige før, så er det super vigtigt, at vi kan begynde at udnytte den her grønne landstrøm, som vi især har så billig adgang til i Danmark. Så er der nogen, der vil sige, at der er noget med nogle transmissionsafgifter osv. Ja, det må vi lige få politikerne til at vågne op snart og se potentialet, der er her. Og der har vi kigget på, om det kan betale sig, hvem skal betale for det, skal det være mere end strøm? Altså, jeg ved, jeg har haft nogle snakker om Power2X. Der er også kæmpe muligheder her. Og gælder det kun brugerne af havnen, eller er det også havnen selv,
og havnens egne bygninger og man kan sige aktiviteter. Så har vi noget omkring produktion på havnen, det kan være fiskeri, der er jo også cement, der er en stor sag, der kører lige nu med Aalborg Portland i forhold til, hvordan det her det giver mening. Vi har set banebrydende priser i Hirtshals på, at man kan opstille vindmøller nær en havn og slå alle verdensrekorder i kost for energi. Der kan være skibsværfter. Mange aktiviteter, hvor man kan sige, at den grønne omstilling bliver rigtig vigtig, ikke kun i form af den energi, man bruger, men også de teknologier, man nu engang anvender. Jeg nævnte lige kort Power to X. Altså det er noget, og bunkering i det hele taget, vi kommer til at snakke mere og mere om. Altså giver de her energiøer mening, når vi har havne, der måske kunne agere energiøer? Det ved jeg ikke, men de bliver i hvert fald et fikspunkt i forhold til energiøerne. Det er der ingen tvivl om. Hvis vi kigger på logistikken, så er det noget omkring, det er jo klart, på en havn, der er meget logistik, også på landjord. Så de køretøjer, vi nogle gange har, kan de omlægges? Hvad koster det? Giver det mening? Kan de egentlig udføre det arbejde, de skulle, hvis de lige pludselig skal til at være el- eller hydrogendrevne? Og så en ting, som er rigtig, rigtig vigtigt. Jeg har selv boet nogle år på Aarhus Havn, nede på Aarhus Ø. Og det er super populært, og vi ser det i alle byer. Det er super populært at bo på havnen. Masser af rigtig dyre lejligheder. Der er nogen, der tjener kassen på det der. Problemet er bare lidt, at vores havne bliver faktisk, industriområderne bliver faktisk mindre og mindre. Og det er en kæmpe debat, der kører lige nu, som vi prøver at tage udgangspunkt i. Supporterer det egentlig den grønne omstilling? Nej, det gør det formentlig ikke, fordi man skal nok egentlig helst drive havn, der hvor det giver allermest mening at drive havn. Og så kan det godt være, at man kan tjene flere penge på at sælge nogle lejligheder. Men i forhold til den grønne omstilling, så er der et mismatch der. Så vi har været ind og kigge på de her havne, og nu skal jeg prøve at gøre det speed up. Altså, der har vi haft nogle vigtige fokusområder, og det må vi analysere ud fra to parametre, som er effekten, det vil sige bæredygtighed, og hvor meget CO2 kan vi ligesom fjerne med de her indsatser. Og så vil vi kigge på sværhedsgraden, fordi det er altid nemt at sidde og være forsker og sige, du skal gøre sådan her, så sparer vi så meget CO2. Så vi prøver at gøre lidt anvendeligt med at sige, hvad koster det egentlig? Hvilke kompetencekrav er der? Det er jo ikke sådan, at alle havnene skal ud og ansætte mig, hver gang de skal gøre det. Det skulle gerne være forholdsvis tilgængeligt. Og hvilke ressourcer kræves det egentlig? Fordi hvis man ikke har ressourcerne til sådan en omstilling, jamen så er vi igen tilbage til omkostningerne, og så er vi igen tilbage til, om det overhovedet er bæredygtigt i første omgang. Men der har vi kigget på nogle områder, som er energikontrakter. Jeg vil lige hurtigt gå igennem dem her. Og det, I kan se herovre ved energikontrakterne, det er, at de er faktisk super nemme at lave. Altså der skriver vi som en kontrakt med vores brugere og os selv, vores energiselskaber, omkring, hvordan vi vil bruge energi på havnen. Og det har en kæmpe effekt. Så har vi sådan noget som landstrøm. Det har en lidt mindre effekt, fordi vi kan jo ikke garantere grøn landstrøm. Vi kan jo ikke garantere, at vores brugere af havnen, de er klar til at vente på, at der er grøn landstrøm, hvis nu vores vindmøller for eksempel i Jylland står stille. Det, der også er ved det her, det er, at det kræver altså en vis infrastruktur. Der kører en, det er formentlig klar over flere af jer, hvis vi kigger på Malmø Port i København, så er der jo stor debat omkring, hvorvidt og hvem, der skal betale for at videreudvikle den her infrastruktur til at supportere landstrøm. Og det er lidt tilbage igen til den politiske velvilje mod markedsvilkår. Så er der hele det her omkring elektriske køretøjer. Det kræver i sig selv ikke så meget at gå ud og købe en elbil. Problemet er lidt, har man infrastrukturen til at supportere det? Det vil sige, kan man lade den op? Ja, det er ret let for os alle sammen at sige, det kan vi nok godt finde ud af. Problemet er bare lidt, at den her funktion, det her køretøj har før, eller måske en truk, vil den som el-truk for eksempel, stadig være i stand til at udføre det arbejde, den har gjort før? Har vi egentlig tid til, at den skal stå og lade op, eller der skal skiftes et batteri på den? Og hvis vi skal til at skifte flere batterier, jamen hvad er effekten så egentlig bæredygtighedsmæssigt? Så har vi kigget på integration, og integration det er især noget omkring en cirkulær tankegang. På rigtig mange havne, som I så før på figuren, der er rigtig mange forskellige aktiviteter. Og vi har fundet, og vi er i gang med det her projekt stadigvæk, og forsøgt at kortlægge, hvordan kan de her aktiviteter egentlig supportere hinanden? Og den hænger rigtig meget sammen med den næste energiproduktion, fordi hvis det viser sig, at vi har noget affaldsmateriale, som kan genbruges til at producere energi, så vil det lige så godt gøre det lokalt på havnen. Det er billigere, og det er et nyt forretningsområde for havnen. Den tankegang er forholdsvis let at implementere, men den kræver igen, og jeg bliver ved med at nævne det her, den kræver igen, at der er resultater på bundlinjen i forhold til miljøbesparelser og i forhold til, hvad kan man sige, kroner og øre.
Så er der den her med lokal energiproduktion. Den kan jo have en kæmpe effekt. Der er vi igen lidt tilbage til noget politisk, hvor man egentlig godt behandler en havn som et lukket system osv. Der er jo i forskningsverdenen en rigtig stor debat omkring det her, hvorvidt det giver mening eller ej i forhold til den grønne omstilling. Det vi bare kan sige, det er, at hvis vi nu tager vindmøller her i Danmark, så er der ikke nogen bedre steder at stille en vindmølle end på en havn. Økonomisk set får du den bedste investering, hver gang du stiller en vindmølle på en havn. Du kan stille en havvindmølle, men du kan stille den inde på landet. Det er helt fantastisk. Det der så er med de her vindmøller, det er, at de koster altså også nogle kroner og øre. Og en havn i sig selv vil ikke nødvendigvis have kompetencerne og ressourcerne til at stå for det her projekt. Det vil sige, at det skal man hente ind udefra, og det er en ret stor omkostning. Og derfor er sværheden på at installere sådan noget her ret højt. Og så er der sådan noget som standarder. Det er sådan noget, som jeg synes er rigtig spændende. Ikke? Vi kan have nogle ISO-koder, og vi kan have nogle indeks osv. Men det er faktisk ret vigtigt, fordi det betyder, at en havn i Danmark kan tale med en havn i Holland, England, Sverige, Norge. Vi kan tale samme sprog, og vi kan optimere mod det samme. Og det betyder med tiden, at de teknologier, vi anvender, vil blive billigere og billigere. Det betyder også, at vi kan lægge et politisk pres på vores politikere omkring specifikke indsatsområder. Så det er noget, man som havn bør overveje rigtig meget. Jeg skal lige nævne, at nu har jeg gået hurtigt igennem dem her, men der kommer rapporter ud fra vores SETS-projekt, og vi har valgt at lave det så fantastisk, at det vi laver af forskning, det kommer også til at blive offentligt tilgængeligt. Så det kan være, at vi finder ud af noget med, hvordan vi kan distribuere den forskning. Og det, I ser her, det er bare lige sammenhæng mellem dem. Jeg har nævnt det lidt, men altså, der er jo klar sammenhæng. Hvis man vil have elektriske biler, og hvis man vil have grønne energikontrakter, jamen, så er det altså en god idé at sørge for, at man også har grøn landstrøm. Det giver jo ingen mening, at strøm skal komme fra et kulkraftværk. Så kan man selvfølgelig have sin egen produktion, der kan supportere det hele. Og hvis man ikke har fået sine stakeholders integreret i det her, det vil sige ens brugere af havnen, jamen så er det jo ligegyldigt i første omgang, fordi hvis dem, der har skibene, der ligger til havnen, du kan selvfølgelig lave krav om, jamen I skal bruge min grønne landstrøm, eller min egen producerede grønne strøm. Og det er selvfølgelig rigtig fint. Der er bare den risiko, at din nabohavn ikke siger det samme, og så hvis du ikke har regnet det ordentligt ud, så mister du alle dine kunder og din brugere af havnen. Så det er igen et fælles indsatsområde, hvor indekserne kan ligge. Der kommer en større beskrivelse omkring det her i en rapport, som I kan se. Vi har prøvet at lave sådan et gennemsnit af nogle af vores havne, for hvorfor det måske ikke lige er så nemt, det her med strøm. Fordi man kan sige, vi kan ikke finde nogen, hvis vi laver noget statistik på det, så er der ingen sammenhæng mellem leveret elektricitet og hvor mange dage skibene ligger i havnen. Og det vi kan se på den her graf her, det er, at I kan se, hvor meget elektricitet, der er leveret sådan i gennemsnit over på havne, og hvor mange dage skibene har ligget til. Problemet er her, at der er alt for mange dage, hvor der er skibe, der ikke får leveret grøn landstrøm. Så det er da ikke noget problem, fordi de er jo alle sammen hydrogenskibe og producerer deres egen. Nej, det er ikke tilfældet. Men tilfældet kan jo være, at landstrøm er for dyrt. Det er der ingen tvivl om, at det kan det være i perioder. Derfor så har vi kigget på, også i det her SETS-projekt, hvordan vi kan lave og optimere, således at vi leverer, når strømmen er billig. Det sætter nogle ret store krav til dem, der skal bruge strømmen, men ikke desto mindre så har vi påvist, at sådan en variabel kontrakt gør det mere attraktivt at bruge grøn landstrøm. Så kan man sige, at der er ikke rigtig noget politisk initiativ, og hvad er det, jeg mener med det? Det der bliver givet støttekroner til sådan nogle anlæg her rundt omkring i Danmark og i Norden faktisk. Det jeg mener med det, det er, at vi har stadig ikke fået det her alvorlige slag over hænderne for ikke at konvertere vores teknologier til værende grønne. Ikke? Altså jeg sidder og prikker det her, jeg forsker i det her, nede i min garage, der holder en dieselbil, en stor dieselbil, fordi det gør stadig ikke rigtig ondt, vel? Og så længe det ikke gør rigtig ondt, så er vi tilbage til det her, der definerer de her tre accept-niveauer. Jamen, så er der ikke noget markeds-accept i, at jeg bliver grøn. Der er noget branding-værdi i det, og vi ved jo alle sammen, siger vi ved jo godt, vi skal derhen, men det gør ikke rigtig ondt endnu. Og så kan man så sige, det kan også være, fordi det er lidt høn og ægget, ikke? Teknologierne er ikke udviklet endnu. Altså vores fartøjer er ikke kompatible med den landstrøm, vi leverer, og omvendt er infrastrukturen måske ikke til at kunne levere det her. Jeg tror, jeg gik lidt over tid, men nu har I fået et indblik i, hvad det er, vi kigger på, og hvordan man som havn kan omstille sig til den grønne omstilling, og hvordan måske lige lidt mere end et enkelt æble om dagen, det kan gøre forskellen. Tak, Peter. Du må gerne lige stoppe din skærmdeling. Yes, sådan yes. Der. Altså, jeg elsker, når du siger, jeg elsker den her graf.
Og det gør jeg virkelig. Og det er så vigtigt, at vi forstår den her graf, fordi vi har, hvis havnene i Danmark, det har vi lavet et regnestykke på, hvis havnene i Danmark kan bruge mere grøn strøm, så skulle vi give det gratis, for det løser et kæmpe problem for vores energisystem. Så lad os endelig gøre det. Tusind tak, Peter. Det var på ingen måde nørdet, så man ikke kunne forstå det. Det var virkelig et rigtig godt og klart indlæg, der kom der fra dig. Så du er ikke den klassiske forsker, hvor man tænker sådan, jeg forstår kun halvdelen. Jeg var med hele vejen igennem, og jeg takker mange gange for et spændende indlæg. Og jeg kan se, at der er også entusiasme ude blandt vores deltagere. Så jeg har faktisk allerede fået et par spørgsmål, og dem vil jeg starte med at fyre af her. Der er... Nu skal jeg lige have brillen på her, undskyld her. Der er Thea, der stiller et spørgsmål om, hvilke havne, altså både i Danmark og udlandet, som kan betegnes og lægge i spidsen for at være grønne, og hvad giver mening, når en havn skal overhales for at blive grøn, altså hvilke områder og fokuspunkter er nemmest at indføre eller konvertere? Altså hvis, først så vil de nødt til at definere, der er forskellige havnestørrelser, og det er klart, at der er nogle mindre havne, som er rigtig langt frem, hvis vi kigger procentmæssigt. Men hvis vi nu kigger lidt større skala, så er det svært at sige, fordi det er forskellige parametre, man kan dreje på. Det, jeg kan sige generelt, og det er måske lidt en stikpille her til Danmark, det er, at jeg er blevet overrasket over især de norske havne, hvor langt de er. Og så kan man spørge, hvorfor er de norske havne så langt, som de er i forhold til Danmark? Jamen, det er fordi, at man politisk set har valgt at koble og gøre det meget attraktivt at blive grøn. Det kan fra et markedsperspektiv ikke betale sig ikke at være en grøn havn i Norge. Jeg har en lille tilføjelse til det, fordi jeg har været en del inde over krydstogt og blandt andet arbejdet med Cruise Baltic, som jo for, hvad er det, halvandet års tid siden, måske snart 2 år, lavede The Cruise Baltic Manifesto, som netop handlede om, at alle krydstogtdestinationerne i det baltiske hav gik sammen om, og nu ville man stille krav til krydstogtindustrien om, at få nogle grønne løsninger. Nu kan man sige, at krydstogt er nok en af de industrier, som lider allermest af coronaen, så jeg tror ikke lige, det er det, som ligger først på dagsordenen der. Men der havde vi blandt andet en speaker med fra noget, der hedder NOx-fondet. Kender du dem? Ja, ja. Ja. Og det er jo en afgift, man betaler til dem, hver gang man ikke er grøn. Og så ligger der ligesom den her fond med en pulje af penge, man kan ansøge om, til grønne løsninger. Det er jo så både for skibe og havne, og jeg tror, at hvad så, som jeg har forstået det, at det er en af de store grunde til, at der er sket så meget op i Norge. De har finansieret rigtig, rigtig mange initiativer, sådan pionerinitiativer. Men det var bare lige en lille tilføjelse. Men kunne du sige, hvad det var for? Altså, kunne du komme med et par eksempler på grønne havne? Altså, hvis nu du skal tænke state of the art grønne havne, hvad siger du så? Jamen, altså, nu vil jeg jo ikke... Jeg er jo forsker, jeg skal jo være så objektiv, som jeg skal altid passe på, hvad jeg siger. Så derfor så tager jeg ind i norske her. Vi har haft et samarbejde i det her projekt med Arendal Havn, som har, og det skal også lige siges, det er en lille havn, men de ligger helt fantastisk i forhold til den norske hydropower, ikke også? Altså vandkraft, og kan udnytte det, og så må man altså diskutere om vandkraft er grøn eller ej. Vi har valgt at definere det som værende grøn. Men de har omstillet deres tankegang, deres processer til at køre på grønne teknologier, og har ligesom set potentiale i, jamen prøv at høre, når vi er havn, en havn, hvad betyder en havn? Jamen det er noget, hvor der kommer nogen, lægger til og tager væk fra igen. Vi har altså en mulighed for at ikke kun levere strøm, men også levere andre energiformer. Og det er netop som du siger, det kan de gøre kun, fordi at der er et politisk og et markedssupport til det her. Og når du så skaber arbejdspladser samtidig, så har du den der figur, jeg viste i starten, så kan du krydse af. Så dem vil jeg fremhæve, hvis jeg skal prøve at være lidt ikke forfordele nogen her i Danmark. Det kan være, at vi skulle spørge Arendal om at komme her i Tidbit-studiet med en lille case om, hvad de har gjort rent konkret. Den har jeg været så lige noteret mig. Det tror jeg var en god idé, ja. Så Jakob Svane, som jo er sekretariatchef for Danske Havne og Shippingvirksomheder, så jeg håbede også på, at du var med, Jakob. Han stiller spørgsmålet om de grønne energikontrakter, om du vil være sød at uddybe lidt, hvad det består i, og hvordan man konkret kan komme i gang med det. Så her har du et rigtig interessant spørgsmål, hvor der måske kan komme noget action på. Ja, det er super med sådan konkret noget, som vi kan følge op på.
Tak for det, Jacob. Altså det man kan sige, det er, at en havn er jo vært for virksomheder og for udefra kommende aktører. Og det man kan lave der, og hvad laver en havn så, jamen udover at agere, har det her areal her, det er, at man faciliterer jo også adgang til for eksempel energi fra igen tredjeparter udefra, medmindre man har egen produktion. Det er jo så de færreste, der har det. Og der kan man simpelthen lave aftaler omkring, jamen hvis du er på min havn, så er du grøn aktør, og vi har den her grønne kontrakt, og det hænger sammen. Samtidig så sætter det nogle krav til dem, du vælger udefra. Så lad os nu forestille sig, at der kommer en super grøn virksomhed til hvilken som helst havn, og de siger, vi vil gerne lægge til her, vi er villige til at betale det her, det her, det her. Vi har de her krav, der skal opfyldes. Det skal I sørge for som havn. Det er det, man betegner sådan high level som en grøn kontrakt. Og hvordan gør man så det, spørger du om? Fordi det skal ikke bare være to, der sidder og snakker sammen. Jamen der får man, det lyder så forkert at sige, men der får man en som mig til at kigge på, hvor det giver mening i forhold til de her parametre. Og så sidder vi sammen og finder ud af, det er det her, der giver mening. Sådan her skal kontrakten formes for, at vi får mest muligt ud af det, og samtidig bibeholder vores forretningsmuligheder. Og det synes jeg altså er vigtigt, at vi får med, fordi det lyder tit så lysegrønt at sige, prøv at høre, nu skal I bare alle sammen køre sådan her, sådan her, fordi vi kan se, forretningsideen kører det hele. Det er altså vigtigt, ellers bliver det aldrig implementeret. Det er den ret customized løsning. Ja. Det, jeg synes, jeg hører noget om, at jeg mener, det er i Kalundborg-klyngen, at der er en del samarbejde med virksomhederne på havnen derom, og nogen har overproduktion af varme og strøm og sådan noget, og andre har brug for det, og der er de i gang med at se på at lave en udveksling. Er det noget, du kender til? Nej, men altså det hænger lidt sammen med den her cirkulære tankegang, ikke også? Og det kan man jo vælge. Altså man kan jo vælge, hvis man har råd til det, og det er jo igen ikke også, hvis man har råd til at sige, jamen du kan godt komme ind og være lejer på vores havn, du skal passe ind i den her cirkulære tankegang, så indgrænser man jo virkelig feltet. Men det er da klart, det vil kunne gøre en masse. Der tænker jeg lidt mere, at man skal have nogle mere overordnede mål, og så skal man derefter se på de cirkulære muligheder. Det kan også bare være inden for en virksomhed, der er på en havn. Men det er jo de ting, der skal til, og hvis vi gør det, så får vi det her lukkede ekosystem, hvor man kan sige, at man bliver selvforsynende. Og så bliver det, så tror jeg, det bliver rigtig, rigtig spændende at komme ud fra og komme ind. Så bliver man en rigtig spændende havn. Ja, Peter, må man finde dig på LinkedIn og skrive til dig, hvis man godt kunne tænke sig at få en snak med dig, sådan lidt konkret om, hvad der kunne gøre? Det må man altid. Man må skrive mails på LinkedIn, man må ringe til mig. Det er ikke altid, jeg svarer lige med det samme, men jeg svarer altid. Det lyder rigtig godt, fordi du har måske nogle værktøjer, eller i hvert fald nogle processer, så man kan komme i gang med det. Og så er man i gang. Ja. Vi har et par spørgsmål mere, så jeg vil haste videre. Vi er jo næsten snart ved vejs ende, men hvis man skal videre, hopper man selvfølgelig bare af, men det kan godt være, at vi lige går et par minutter over tid, og ellers så optager vi jo den her session, så man kan tilgå optagelsen, hvis man lige vil se noget igen, eller hvis man vil dele det med nogen i ens netværk. Mm-hmm. Så Christine Lunde, hun stiller et spørgsmål her, der hedder, der er vel tre niveauer, grøn omstilling af havnens egen drift, med havnens brugere og i partnerskaber, så som SETS-projektet. Ja, jamen ja, det er der. Og så er der jo en masse subniveauer herinde under. Jeg kan godt lide, at Christine hun skriver med havnens brugere, fordi vi har jo også, altså i vores danske havn, der har vi jo kæmpe virksomheder, som opererer og kommer til og fra, ikke? Og vi ser altså noget, der er meget spændende her. Det kan jeg godt sige, uden at afsløre for meget, men vi har nogle af de helt store virksomheder, vi snakker nogle af dem, altså de helt store tech-virksomheder, som sender pakker rundt, og som minder om noget, der hedder en jungle i Brasilien, og så kan jeg ikke sige mere, men altså de her virksomheder begynder at stille krav til, og modtage krav til, at når der bliver fragtet rundt omkring i verden, så skal der være en grøn profil, og det inkluderer alle, både horisontale og vertikale aktører, der er med i den proces her. Så når man begynder at snakke om det, ja, så kan du altså ikke, så kan du godt være grøn havn, men hvis din aktør ikke er grøn også, så kan det være, at den her virksomhed går ind og siger, det bliver ikke jeg. Det er noget, der er så spændende, synes jeg. Det er sådan en drive eller en trigger, der skal til for at sætte gang i det, og så er der de andre, så konkurrenterne, så ser de det, og så tænker de, den må vi sgu hellere hoppe med på. Ja, lige præcis. Vi har et spørgsmål fra Kenneth Hardam, som siger, hvad tænker du, vi kan gøre for det manglende mod hos vores politikere, for det spænder der virkelig ben for den grønne omstilling? Rigtig godt spørgsmål, Kenneth. Ja, altså det lette svar er jo oplysning, fordi det er jo den danske model et eller andet sted, som vi tyder til. Det synes jeg faktisk bare, vi har gjort. Jeg synes,
at vi skal overveje, hvordan vi oplyser. Det er især, nu peger jeg på mig selv, fordi jeg er en af dem, der kan objektivt, fordi selvfølgelig kan en havn sende en rapport ud, en markedsrapport. For at være helt ærligt, så sidder der nogen i ministeriet, som skal vurdere, tror vi på det, og ved godt, havnen har en interesse. Jeg er, det skal jeg være, objektiv. Så den måde, jeg kommunikerer på, skal måske nærmere være sådan noget, som vi gør i dag, end udelukkende videnskabelige artikler. Jeg tror på, at oplysning er det helt rigtige. Vi kigger lidt på, i et andet projekt, skal nævne DTU også indover, det her med energiproduktion på havnen, og prøve at gøre det lidt bredere. Jeg tror, hvis man kan begynde at kortlægge sådan nogle ting, og faktisk tage de store tal frem, ikke de her videnskabelige tal, men de store tal, hvad betyder det her egentlig? Hvis vi kan vise CO2-besparelserne, hvis vi kan vise antal arbejdspladser ekstra, vi skaber, hvis vi kan vise, hvor attraktiv Danmark bliver, som fordi nu har du puttet rigtig mange penge i energiøer, ikke også? Vi skal gerne have en skib til at komme forbi de her energiøer også. Det er altså en del af det her, og derfor skal vores havne være attraktive. Så hvis vi kan vise den her treenighed til vores politikere, så skal de gøre noget, og ellers så skal vi, det ved jeg ikke, så skal vi stemme anderledes. Altså, det må jeg sige, oplysning, men hvor vi får de store tal frem, ikke de her små videnskabelige studier, men virkelig der, hvor det batter. Og det er fælles front, når det kommer til en oplysning. Det er måske mig, der skal udføre studiet, men det må ikke kun være mig, der fortæller om det. Det må heller ikke kun være havne, der fortæller om det, eller Marta, der fortæller om det. Hvis vi skal gå ud fælles front, og så tror jeg, vi kan skubbe noget. Fordi det er helt rigtigt, hvis vi ikke gør det, og det kunne vi også se her, jamen sender det ikke noget, ikke? Og man bliver altså populær måske, kortsigtet som borgmester, hvis man i, jeg bor i Vejle nu, der er kommet rigtig mange boliger ned på havnen, de er super lækre. Jeg tænker lidt, Vejles muligheder for at blive industrihavn, hvis man har overvejet det i Vejle, det ved jeg ikke. Dem bliver indskrænket med det her. Så der er altså nogle langsigtede konsekvenser af det. Og vi skal ligesom prøve at fortælle, hvad det egentlig det betyder for lokalområdet og den danske økonomi generelt. Jamen, jeg tror, at det er med de sidste ord her, vi opfordrer til samarbejde, simpelthen at tage fat i hinanden. Og du som forsker må jo også endelig række ud til os hos Marlok, fordi for eksempel Jakob fra Shipping og Havnevirksomheder. Undskyld Jakob, jeg kom til at bytte om på rækkefølgen. Altså for eksempel sådan nogle aktører som de organisationer, der repræsenterer de forskellige virksomheder på havnen, omkring havnen osv. Klyngerne, de nye superklynger, der jo nu er dannet som Marlok, hvor vi er maritim og logistik superklynge i Danmark. Altså det burde jo, det er jo det, der er meningen med hele det her klyngelandskab, at der bliver samlet aktørerne i nogle større puljer, og på den måde skulle samarbejdet ligesom flyde lettere. Så lad os gå ud og finde nogle gode samarbejdspartnere og make it happen, fordi der er i den grad et stort potentiale for havnenes grønne omstilling, og den grønne omstilling i øvrigt. Så med disse ord, så vil jeg sige tusind tak for et rigtig godt og spændende og relevant indlæg. Jeg tror, der var stof til eftertanke her. Til jer derude, tusind tak også, fordi I spiste frokost med os. Jeg håber, I har fået hvilet ryggen og skuldrene og nakken og har siddet godt. Og så må I endelig række ud til Peter Enevoldsen. Ja. Der er en recording på den her, som vi sender ud til jer, når vi lige har fået downloadet den osv. Og så vil jeg bare sige, kom ind på kanalen igen i næste uge, hvor vi har to spændende indlæg fra SDU. Og det er henholdsvis tirsdag og torsdag, så der skal I bare følge med i marlok.dk's eventkalender, eller melde jer til vores ugenlige eventinvitationer, så kan I holde jer opdateret om, hvad der sker her. Det er sådan, vi kører her de næste par uger, de her spicy tidbits, så det er simpelthen den nyeste hotte viden som i dag fra vores videnspartner. Peter, tusind tak for din dag. Nu lukker jeg kameraet, og så tager vi lige 10 armbøjninger. Er du med på den? Det er stærkt, det gør vi. I må også meget gerne være med derude. Det er lidt ligesom, kan I huske det der radio, i radio med morgengymnastikken. Jeg tror, vi skal tilbage til sådan noget, eller hvad hedder han om det, kaptajn Jespersens morgengymnastik. Godt. Jamen, vi skal tage os mod ærmerne op, Peter. Så hej derude. Hej.